der skal være. Bare det over på den anden side, så er der en hytte. Yes, man. Kraftedeme party! Ja, man kan bare drikke. Ja, mand, så skal der kraftedeme drikkes. Kom nu, mand. Under bordet, Simon. Ja. Krasser, man. Vi skal finde et sted at slå os ned. Af tæpperne. Lige her, krasser til bilen. Ud med tæppet. Så er der bare drikkes. Yes. Så er tæppet ude nu. Smukt. Godt. Så, for helvede. Yes. Har du ingen øl, han gik hen? Han skulle stå og hente nogle øl, tror jeg. Ja, for fanden. Det skal være rigtigt. Det er også Det være er lidt fandme tør. skønt, så skal vi ikke drikke. Ja, du er sindssygt meget. Jeg skal drikke dig med nogle gode. Ja, klart. Du skal drikke øl. Det kommer Oliver. Det var fandme på tide, mand. Ja, men jeg ved, hvad du så tid. Ja, vi skal have noget at drikke, mand. Ved I hvad? Jeg skal ud og pisse nu. Jeg er fandme på mig. Simon egentlig? Det ved jeg sgu ikke, han har været rigtig lang tid. Han skulle ikke ud og pisse. Jo. Kraftedeme været i lang tid. Nu må jeg lige finde ham. Han er sikkert faldet over en gren, den idiot. Gem nogle bajer til os. Simon! Hvor er du? Simon! Ligger der! Jeg henter de andre! Jeg henter de andre! Jeg er rigtig bange. Tror I overhovedet, de kommer tilbage? Ej, må du kraftedeme holde op. Jeg har taget dig med herud som storebror. Du må simpelthen tage hjem så. Jeg gider simpelthen ikke se på det mere. Så gider jeg ikke mere. Tro det. Lige lidt rundt overfra. Jo, det var det sgu nok. Skal jeg gøre over til ham? Ja, godt lige det. Bare lige for at tjekke på ham, ikke? Ja, det gør jeg. Kan jeg tage følge med? Nej, for helvede, altså. Hvad fanden sker der? Ej, det er Mikkel.